Hej og velkommen til dagens video. I dag vil jeg gerne vise frem, hvad jeg købte på min tur i Tyskland. Her i sommerferien for et par uger siden, der tog jeg til Tyskland med min familie. Og vi kørte hjem Hamburg, så tog vi til Berlin. Fra Berlin, der kørte vi syd mod Dresden. Og så i Dresden, der gik på et loppemarked en af dagene. Og så dagen efter, der tog vi så til Leipzig og gik på endnu et marked. På de to markeder fik jeg indkøbt en hel masse ting, jeg gerne vil vise frem her i videoen. Så jeg håber, I vil se med og nyde, hvad jeg har købt ind. Jeg fik købt en hel masse, så der er ret så meget, vi skal igennem i dag. Godt, det første viser i dag, jeg købte. Det er ikke det første, jeg købte, men den første, jeg lige viser. Det er denne her. Jeg kan desværre ikke vise det hele, men det er en minearbejderuniform. Nu har jeg ikke lige sat mig så meget ind i rangsystemet og sådan noget, men den skulle være okay højt op med de to her. Jeg ved ikke helt, hvad det svarer til. Men der er tilhørende bukser med sådan en gul stribe på siden, ligesom normale bukser. Og så er den specialsyet, så det er formentlig en ældre en, den her. Måske tilbage i 50'erne, men ellers bare i 60'erne. Så den er rigtig fin. Det næste stykke beklædning, jeg fik købt, det er sådan her. Til dem, der måske er lidt inde i østtyske militærting og sådan noget, så det er her. Så kan I se, hvad det er. Det er en sportstrøje. Det er faktisk et helt sportssæt her af bukserne. Og det er simpelthen en træningsdragt. Østtysk militær træningsdragt. Så den er lidt speciel. Derudover, der købte jeg mig en regnjakke. Eller en regnslag. Det er sådan en kappe faktisk, som man kan tage ud over. Sen har jeg faktisk ikke i forvejen, så det var jeg rigtig glad for at købe en i rigtig pæn stand. Og så fandt jeg mig lige et sæt handsker, som jeg kan passe. Jeg har også et sæt handsker i forvejen, men dem her kunne jeg nemlig godt passe. Det kan jeg ikke med de andre. Ja, og de passer lige til motorcykelordonnanser. Og de passer til den MZ, jeg har stående med. Så fandt jeg også over sådan en speciel ting. Og jeg fandt den for det første marked, men jeg fik den ikke købt, fordi jeg ville også spare penge til dagen efter. Men det er en østtysk telefon. Den her fandt jeg på det andet marked, jeg var i Leipzig. Og der står der simpelthen numre. Her der står der 110 for Volkspolizei, 112 for Feuerwehr og 115 for Rotes Kreuz. Så det er en telefon, hvor der står indskrevet numrene for de forskellige væsener der. Og det er stikket her. Østtysk telefonstik. Så den er jeg ret glad for at få. Det er sådan et stykke fedt interiør. Eller et stykke fedt civil genstand. Så den næste ting. Sådan her. En hat. Og til dem, der måske er fuldt med, de kan måske godt genkende den her, det her snit her. Og det er nemlig fordi, at det her, det er en brandmandskasket her, ikke også? En skimøtse. Og den har samme snit som denne her. Og der var det, jeg faldt over. Det må sikkert have samme alder. Så derfor købte jeg den til en fin nok pris. Men jeg tror, det må være et eller andet specielt. Enten noget skovvæsen, eller måske noget politi, eller sådan noget. Men jeg skal lige forske lidt videre i det. Men den er garanteret speciel. Det er også en M-hakke, den her. Den her det ikke, men det er også inden for 60'erne eller sådan noget. Så det var en fin uanset hvad. Så købte jeg mig lidt medaljerod og sådan noget. Fordi at jeg bare lige havde faldet over noget billigt noget. Der er et badge her fra Nationale Jugendfestival, eller det der 30-årsdagen i 79. Ja, den har en speciel historie, den her, men jeg gider ikke lige forklare det hele nu. Så fik jeg nogle forskellige æsker og ting og sager, sådan noget jeg købte. Jeg fik det for ingen penge, så det var fint nok. Og nogle medaljer her. Og det er flere ting og sager. Men det meste, det er bare reservedelen, det er her. Sådan noget. Og så lige for at afslutte militærtingene, så har vi herovre en østtysk førstehjælpskasse, som passer til trabanten, jeg har stående også, og til andre militære køretøjer. Jeg ved ikke, man kan se det, men der har engang været et rødt kors der. Og inde i den, der ser den faktisk ret pæn ud.
Der er en virkelig god stand. Men den er desværre lidt slidt udenpå, men den her fik vi også ret billigt. Så det er jeg glad for. Så købte jeg nemlig også en del civile genstande. Eller nogen. Jeg købte til at starte med en pakke med dartpile. Original østtysk. Og den blev kun solgt til folk over, eller mennesker over, personer over 14 år. Og det er en VIB. Så den her den er formentlig af ældre dato, som måske 300 eller sådan noget. Men den er rigtig, rigtig fin. Så købte jeg mig 4 pakker kaffefiltre. Se det. Ja, for en euro stykket. Så det var rigtig fint også. Det er den her fede emballage her. Sådan en virkelig tør, kedelig en. Rigtig sådan østtysk. Så det synes jeg faldt lige over. Og så 2 pakker opvaskemiddel. Mega fint. Lavet i Karl Marx start. Vi havde egentlig tænkt os at besøge Chemnitz, men det nåede vi desværre ikke. Men Chemnitz blev skiftet navn til Karl Marx start, og så tilbage igen til Chemnitz. Og det er meget spændende. Ja, og endnu bare flere genstande til civile varer. Så købte jeg også nogle bøger. Jeg købte Geschichte der SED. Det er en bog over historien for det Østjyllands parti. Og den er original østtysk også. Jeg skal se, om vi kan finde det. Der. Dit Sverlark. Berlin 1970. Meget fint. Og Erich Honecker, Aus meinem Leben. Selvbiografi af Erich Honecker. Det skulle angiveligt være den eneste, han har lavet. Så også den skal man næsten have. Så købte jeg også nogle bøger om trafik. Og så også til køreskoleelever og sådan noget. En bog om kapitalistiske lande i Europa. Og alle de her bøger her, de er naturligvis østtysk, men jeg siger andet. Og så nogle blade. Praktik. Fra 88, 82 og 80. Det er sådan nogle blade, der inspirerer til forskellige måder at lave sjove ting. Alternative løsninger og sådan noget til praktiske opgaver. Og så købte jeg mig et originalt atlas indrammet og det hele for en skole af. Og der er der billeder af forskellige steder i Europa og lande og sådan noget. Generelt bare det som der stod et Weltatlas, så et verdensatlas for træer. For 63. Det næste så fik jeg, det var, jeg købte et blandet pose med alle mulige specielle ting, med en masse papir i. Og i den, der var en hel masse guides til byer, for eksempel Leipzig, Dresden, Karl Marx start, det var Chemnitz og Rügen. Og det er sådan nogle kort, når man får dem ud, så kan man se hele området der og sådan noget. De synes jeg faktisk er ret sjove, fordi der har vi faktisk pludselig et indblik i, hvordan det så ud på det tidspunkt, det vi lavede. Og ikke nu. Så det synes jeg var ret fedt at få. Og så var der her en forskellige blandede papirer. Der er noget fra minearbejde og tjenesten og sådan noget. Og ja, lidt blandet ting. Så det kan man sidde og kigge igennem, hvis man har lyst til det. Og til sidst, der købte jeg mig en masse urkunder. Og i dem, nogle var mere spændende end andre. Men jeg fandt forskellige, jeg tror 3 eller 4 personer, så det var meget fedt. Her der var der for eksempel en samling af en hel masse urkunder til forskellige JP, altså Jungpionerer, den mindste spejderorganisation, eller for de mindste børn spejderorganisation. En hel masse medaljer derfra. Blandt andet de 2 her. Dem her fik vi, var der
blandt andet de 2 her, som også var papir til. Så fik jeg sådan en lille en her, hvordan en fortælling af ham om her, Gunnar Alfred Kessner. Og den her var også virkelig speciel. Det var en dame, hun tilhørte Martina Böhm, og der er virkelig mange medaljer. Hun har virkelig fortjent mange ting. Tjent mange medaljer og ordner, og ikke ordner, men ærestitler og sådan noget. Så den er også fed. Og den her, det var også sådan et billede, en collage over forskellige ting. Brandvæsenet. Meget spændende. De er altid noget interessante. Og ja, så var der en ekstra mappe her til sidst, som der ikke er noget indhold i. Så det var lidt spændende. Blandet spændende. Og det interessante ved sådan noget her, det er, at mange af dem, jeg mødte dernede, de solgte ting, de har opkøbt for dødsboer, eller bare for deres bedsteforældre, eller sådan noget. Så meget det, jeg har købt, det er fra ægte personer, som der er levet i enten Dresden eller Leipzig, der hvor jeg har købt det fra, eller har tilhørt dem selv. Derudover købte jeg også 2 faner. Den her fan her. Og denne fane her. Begge 2 pænt patineret. Så dem er jeg ret glad for. Tak for at se med. Håber I synes det var interessant. Og vi ser med en anden gang.